Velkommen til Fagsamtale på Stærken Setup for Kunst. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, så lidt. Jeg skal bare blive gang i sagen. Du kan bare gå i gang. Jeg glæder mig. Jeg vil gerne fortælle nogle billedvinkler. Vi starter med fra perspektiv. Så hvor man bliver filmet nedefra, og det får personen til, der bliver filmet og ser mere magtfuld ud, end han er. Fuld perspektiv, man bliver filmet oppefra, og han får ikke tage sig lille ud. Altså, du kommer til at blive den mindste, og du er svag. Du er ikke særlig stærk, som i forhold til, når du får perspektiv. For eksempel, hvis vi tager et eksempel med Hitler. Hvis han blev filmet nedefra, så viste det, at han var den store og stærke diktator, som styrede det hele. Normalt perspektiv, det er normalt samtale. Det er det mest normale. Dialogperspektiv, det er den lidt skæve vinkel. Diagonale. Det er, hvor man bliver sådan filmet lidt for skævt, man ser lidt skævere ud, måske. Og ja, som man ser her, man leger lidt mere med det. Blandt andet så er det jo, at mange mennesker, der er nogle mennesker, der overhovedet vil filme sit fugle eller få perspektiv. Fordi de mener, at alle mennesker er lige. Ja, det var blandt andet en politiker, som ikke har meldt det. Ja, det er godt. Så er næste punkt. Ej, hvad er det for noget, det der? Vi kan overhovedet ikke bruge det. Det er jo virkelig dårligt baggrund. Det er et sted, hvor vi hører kunst, og så laver vi sådan bare en helt hvid skærm. Du må gerne gå. Jeg kan ikke bruge det. Okay, jeg går.